Jeg har nu andet år i streg været med til at hjælpe kostymefolkene på musicalen, og det har jeg gjort, fordi at det er super sejt og mega fedt at være med til at sætte det hele op og finde ud af, hvad er det for noget, vi skal gøre med kostymerne, og hvordan kan vi få karakteren ud. Lyd og lys er bare mega fedt, fordi det er, man får et mega godt fællesskab, man lærer en masse nye ting, og så får man også frihed til at gøre nogle alternativer til skole, og man hygger bare med det, og har mega meget frihed til at prøve alle mulige forskellige ting, og der er en stor del af stykket, og meget indflydelse på det. I forbindelse med scenografi, så får man lov til at lave alle kulisserne til musicalen, og det er bare mega fedt, fordi man kan få lov til at bruge sine kreative evner. Og så når man så altså tilfredsstillende i at se stykket med alle de fine kulisser, man ligesom har lavet, det er bare mega fedt, altså. Hej, jeg er guitarist her til Aarhus Musical, og jeg vil lige sige, at det har været en rigtig fed oplevelse at møde nogle rigtig dejlige mennesker, som også interesserer sig for musik, og man virkelig sådan har udfordret sig og lært nye kendskaber til folk, og det er bare fedt. Jeg er skuespiller og sanger i musicalen, og jeg har valgt det, fordi det har givet nogle rigtig fede relationer, og jeg har været med til at lave noget af musikken, og det har været rigtig fedt at være en del af. Fed oplevelse.